Lav dit hvidløgsbrød om til et juletræ. Brug en færdig pizzadej og del den i lige store stykker. Pak nu en stykke ost ind i dem. Form bollerne som et juletræ med en stamme. Pensle med æg. Imens det bager, laver du en hvidløgssmør med krydderurter, som du pensler på dit hvidløgsbrød. Top det med en stjerne af emmentaler eller en anden ost og parmesan. Velbekomme!